Ja, så er vi kommet til den alvorlige afdeling af malerierne. Det bliver en lang snak. Jeg håber, at der er nogen, der gider at lytte efter. Der er to og flere, men der er to teorier angående malerier, som jeg i hvert fald bruger, og især den ene. Og det er den teori, der går ud på, at man ved abstrakt maleri, så ilægger man det, som man selv har i sine tanker og i sit sind. Og hvad hedder det? Det er det, jeg er mest god for. Det samme gælder forfattere selvfølgelig. Men der er også en anden teori, der går ud på, at man bliver bevidst, når man bagefter kigger på maleriet og siger, hvad er det for noget, jeg lavede? Nå, det var det, jeg mente. Det var sådan, jeg forstod det. Der er de to teorier. Men der er jo ingen grund til, de kan jo godt være sammen. Og det opdagede jeg med det her, der hedder Prison Mind. Og det blev malet på et tidspunkt, hvor jeg faktisk havde det af helvede til. Derfor har jeg malet det her. Og jeg til sidst blev jeg bange for at kigge på det. Jeg gik ned i atelieret og tænkte, nej, jeg tager ikke kigge på det mere. Altså, det vagte alle de der følelser frem i mig. Og det er derfor, jeg siger, at det kan sagtens være begge teorier. Altså både det, at man ilægger det i det, som man har det, og også at man bliver klar over, hvad det er for en tilstand, man er i. Det var sådan, jeg opfattede det her. Prison Mind, mit bedste maleri indtil videre, synes jeg selv.